Halløj, i dag vil jeg vise jer, hvordan man får en lidt sjovere hestehale på ingen tid. Jeg har lavet en helt ganske almindelig kedelig hestehale her til at starte med. Så tager jeg og hiver lidt ud i den her, stikker mine fingre igennem for at løsne den lidt. Tager mine fingre her og kører op. Bum. Og griber fat i min hestehale. Jeg prøver at putte ned i hullet her. Sådan der. Bum. Så retter jeg hende lige lidt op her. Så tager jeg ligesom og vil dække det hul, jeg har fået lidt her. Sådan der. Så det bliver lidt pænere, når man lige ser. Så man ikke har sat et kæmpe hul. Og tager og folder lidt ud her. Ser det lille smule, jeg kan dække elastikken her, så jeg ikke lige kan få den dækket helt. Og ellers så skal hun faktisk bare have sådan en helt almindelig fald i det nederste her. Så på den her måde får man ligesom en hurtig og lidt sjovere hestehale på ingen tid. Så tag din elastikhiven lidt ud, snor hestehalen igennem, og så bliver det bare lidt sjovere at kigge på. Tusind tak fordi du så med. Hej hej.